Hej, og velkommen til. Jeg skal lige have min kanal til at fungere her ordentligt. Et øjeblik. Jeg skal lige finde mig her. Åh, det er typisk. Sådan der. Så er vi der. Jeg skal bare lige have med over på min iPad. Og jeg skal lige have rykket nogle ting her, kan jeg se. Sådan der. Så er vi ved at være her. Så, jeg har fået min Picture in the World. Hvad hedder det? Min kit for Picture in the World, hedder det vel bare. Og jeg tænker, at jeg vil vise jer, hvad der er i. Og kan jeg lige se. Jeg har jo købt lidt ekstra ting, jo. Og så vil jeg jo også gerne vise. Og det kan vi jo tage bagefter, når vi har lige gennemgået, hvad der er i kittet. Jeg har købt nogle ting, der matcher til det kit, vi har fået i dag. Eller den her gang hedder det. Nå, hvis vi starter her, så er der kommet tre blomster. Jeg ved ikke, hvad det er for en blomst, men den er da meget fin. Så er der sådan en her med 40 stykker i. Så må vi se, om det er 40 stykker. Sidste gang, der var der jo desværre lidt mindre i min pakke. Jeg ved ikke, hvorfor. Men jeg håber på, at der er 40 i. Og så er der sådan nogle lækre sten. Sidst da det var, at de var med til et kit, der nåede jeg ikke at få nogle ekstra. Men det har jeg fået den her gang, så det er rigtig dejligt. You and me. Og så er der noget papir fra Prima Marketing. Se her. Rigtig, rigtig flot. Bling, bling, bling. Og alt muligt her på den her side her. Kan lige have det her lidt væk herovre. Jeg ved ikke, om jeg kommer til at rykke til ledningen. Ups. Hvad er ledningerne her? Nå. Det må jeg finde mig i, at der er en ledning herovre bagved. Og så er der sådan en her. Og det var der også i den blog, jeg lige har købt. Med Marry Me. Fra Mintay. Tror jeg nok, det hedder. Det er rigtig lækkert. Jeg har faktisk lavet et album med det. Det har jeg også lavet en film med. Så er der Prima Marketing igen. Også med noget bling bling noget. Det minder meget om det første, synes jeg. Så ja. Det er utrolig meget. Men det er nok for samme serie, eller samme album, eller hvad hedder blog. Og så er der Kaiser Craft. Rigtig lækkert. Bare sødt, det er så tyndt. Og den her Marry Me, den var der også i det andet blok, som jeg også havde købt. Og der tror jeg, vi prøver bagsiden her, fordi at, jeg kender ikke nogen, der lige er blevet gift eller noget af den stil der. Så. Og så er der den her. Den er rigtig flot. Den skulle måske have været med i sidste, med alle de der fjer, vi også fik der. Så er der sådan nogle runde nogle bagpå. Virkelig lækkert det der.
Så er der sådan lidt, det er meget dejligt tykt her. Og den her også i mit kit, eller i min mit album, som jeg købte på Marry Me. Min tag. Så det var papirerne. Eller, det vil sige, det var det, der var kittet. Det her er kittet denne gang. Sådan der. Nu skal vi se, hvad siger udfordringen. LO, lav et layout med materiale for kittet. Der er die-cuts på pakken. Ej, undskyld. Der skal die-cuts fra pakken. Det må vel være den her. Du må kun have et billede på dit LO. Og så står der, der skal være minimum 3 lag under billedet. Ja, ja. Og kortet, lav et kort med materialer på kittet. Kortet skal have hul i sig, så man kan se noget inde i kortet. Okay. Så vi er ude i et shaker card. Okay. Jamen, vi må prøve at se, hvad det kan blive til her. Udover det her kit, der har jeg selv købt nogle ting ved siden af. Jeg har købt den her. Og den er ret beskidt. Det skulle have været noget hvidt bark fra et birketræ, men det ser ikke særlig hvidt ud i hvert fald. Så er det meget beskidt. Den var lidt øve over, men sådan er det. Og så fik jeg købt 2 af dem her. Så nu har jeg, hurra! Og jeg købte også lige en ekstra, fordi jeg synes, den så rigtig fin ud. Den som Anja, hun havde vist. Og så har jeg købt de her søde små blomster. Og så har jeg købt det her. Det følger jo desværre ikke med. Sådan der. Og så fik jeg lige et ekstra her. Det hørte ikke med, Tasia. Og så har jeg købt den her fra min tag. Men der, man kan klippe ud. Det synes jeg var meget spændende. Og så fik jeg købt den her kæmpe blok her. Premium Marketing. Og der kan man se nogle af de der papirer, der er her. Det er også det, der er med i månedskilden her. Hov. Se lige, hvor flot det er. Nå, det var det. Det var det. Jeg købte ikke så meget denne gang. Åh, vi sætter den lige hele vejen herover. Sådan der. Og så kigger vi på udfordringen her. Hvis jeg nu starter med LO, der bliver jeg enig med mig selv, at det skulle være det der med striver. Men jeg tænker også måske den her med skrift. Ellers så kan vi bruge den der med skrift. Det kan vi bruge inden under. Og det er. Sådan der. Vi vender den om her. Til at starte med skal jeg lige kanten af. Jeg synes, det er underligt, at min kamera det sidder så langt oppe. Jeg kan lige prøve at se, om jeg kan dreje det lidt ned, fordi jeg synes godt nok, at jeg har mangler lidt her. Nå, det må blive sådan der. Den vil ikke rigtig andet. Lidt højere op.
Sådan der. Vi piller den der af. Og så prøver jeg den her. Kan vi jo sagtens lægge den sådan her, hvis vi har lyst til at dele den her vej. Og der skal være tre lag på det. Ja, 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 ja. Lad os se, lad os se, lad os se. Det var bare ikke sådan en. Jeg har lige siddet og lavet en grill. Så jeg er lidt træt i hovedet. Men jeg vil rigtig gerne lave det her. Når nu jeg lige har fået det hjem. Og så tænker jeg, så kan man lige så godt have ud i det. Nå, lad os se, hvad vi kan få ud af det her. Jeg tror, jeg klipper nogle af de der blomster ud. Og så kan vi bruge noget af det her. Den her gider jeg ikke. Den har jeg lavet med. Lad mig se, hvad skal vi gøre? Vi skal også have fundet et billede. Hvis vi nu tager den her, så passer det meget godt i farverne her. Det gør det faktisk også her. Hvis vi tager hernede. Åh, den er lidt svær, den her. Sådan her. Og så laver billedet her, tror jeg. Ja. Så skal der være tre lag bagi. Hvis vi så tager den der, det er et. Kan vi tage noget herfra? Jeg skal lige have en tur, min kære. Ja. Bare tre lag. Det vil sige, så kan vi faktisk bare hvis vi nu river den her af, bare lige for at få ens fasong, ikke? Eller hvad det hedder. Der er lidt struktur i det, eller hvad det hedder. Jeg kan ikke huske, hvad det hedder. Det skal gerne matche. Sådan kan man sige det. Sådan der. Det her drøner jeg bare ud. Det kan vi jo have liggende her, tænker jeg. Hvad de skal have. Ja, lige fra. Sådan der. Hvad siger vi så? Den her. Og så et billede her et eller andet sted. Og så tager vi den her. Vi lægger den hjemme. Sådan der. Og så tager vi... Hvad siger vi? Tænker bare, at vi skal bare have det ude i den ene side. Så det bliver noget med sådan en 10 cm ting, tror jeg. Og så ned til en 15 stykker.
20 måske. Eller vil det, så vi kan se, hvor meget vi klipper af eller skærer af. Hvis jeg er 20 cm, var det der. Det passer da meget godt. De er da heller ikke helt dumme til. Okay, der manglede lige en millimeter. Eller noget. Sådan der. Så har vi den her, vi kan have om bagved her. Sådan der. Og lad mig se. Der er ikke noget af det der, vi gider at bruge. Lad os så se her. Måske kunne vi tage noget af det der ternet der, det ser da meget fedt ud. Den her ende fra. Og lad os se. Det bliver noget eller her. Åh, det var ikke meningen, jeg skulle køre den over. Nå, pyt. Skidt pyt med det. Så faktisk ikke, jeg vil have det der med. Sådan der. Vi skal komme her på det her. Sådan der. Sådan der. Lad os se, hvad vi kan få ud af det her. Der er noget sjovt her. Ligner lidt af sådan noget plasteragtigt. Sådan der. Nu kan vi den lige herover. Jeg vil lige have det samlet en gang. Lidt sjov den her. Enten om. Vi tager den op, tror jeg. Her. Sådan der. Jeg ved ikke, om man kan det her, man må gøre det. Sådan her. Jeg synes måske, det ser lidt forkert ud, når det der det er revet, og det andet ikke er. Vi prøver lige at skære det over. Hov, det vil slet ikke skære. Sådan der.
Nu kommer der i hvert fald 1, 2, 3, 4, 5. Og den der selv 6. Sådan der. Det tror jeg da, det bliver meget pænt sådan. Jeg tror lige, jeg skal have noget af det her fra. Fordi det kommer ikke til at ses alligevel. Sådan der. Jeg ser, om jeg kan rykke den lidt højere op her. Jeg synes godt nok, jeg hænger helt ind over mit bord. Nå, vi prøver her. Og ser, hvad der sker. Det er min lim herover. Tager vi den her. Klister vi den på her. Sådan der. Tænker jeg, vi tager bare lige lidt af den her. Og klister på. Tjekker det baglæns. Det ser meget godt ud. Jeg ved ikke rigtig med den der. Nu skal vi have den her. Jeg har en hund, der snorker. Skåret skævt her, kan I se der? Jeg prøver at se, om jeg kan rette det op med min saks. Så. Sådan der, så tager vi den her. Det vil sige, noget af det her kan vi faktisk også godt skære af. Sådan der. Igen fik jeg ikke klippet nok. Sådan der. Det er jo lidt åndssvagt, at man lægger en masse papir ind under. Hvis ikke det skal bruges, så tænker jeg, at det er bedre, at man så lægger det sådan her for eksempel. Og så gemmer det papir der, der er der. Eller også er det bare mig, jeg ved ikke hvorfor. Altså. Det var slet ikke den her, vi skulle bruge. Nå, nu bruger jeg den alligevel. Hvad var det typisk? Typisk, typisk. Nå, men så kan vi jo godt bruge den her alligevel også. Det, så lægger vi det jo bare som et lag mere, jo. Det gør jo ikke noget. Så kan vi lægge den op til den her. Så skifter vi måske hjørne i stedet for. Det tror jeg faktisk bliver meget pænt. Kom så her, lille ven.
Sådan der. Så, og så er der lige sådan en flap her, så tænker jeg, så kan vi prøve billederne på der. Til sidst. Nu har vi sat den sådan her, så nu bliver du næsten den anden vej. Skulle jeg så sætte den her ind under alligevel? Så kan vi jo gøre det, som jeg lige har gjort her. Jeg skærer noget af det fra. Sådan der. Fordi så kan det jo være her og her. Vi skal sætte det her og her. Og nu vil jeg ikke mere vende den anden vej. Så kunne man måske sætte den anden her. Ja, det ser faktisk meget godt ud. Det gør vi. Sådan der. Der igen, der er en åbning her. Sådan så man kan putte noget ind i. Det er meget godt, synes jeg. Og man gerne, hvis det ser helt ud af bommeren til, så kan man jo altid pille det af. Eller prøve noget nyt på. Eller lime det ordentligt fast, hvis man er helt utilfreds. You and me. Måske skulle vi lægge den der. Jeg tænker måske, vi skulle putte noget farve på den. Lad mig lige vende tilbage til den her. Jeg lægger den lige, så vi ved, at det er der. Så skulle jeg næsten finde et billede af min mand og jeg. Lægger den lige midt i her. Det er sjældent, jeg gør det nemlig. Det er altså ude i den ene side, at jeg sætter det hele. Nå, lad os se. Jeg tror lige, jeg samler det der papir sammen der. Og som I kan se, man behøver jo ikke at lave det med mixed media. Man kan også godt nøjes bare med at og tage det, som det er her. Jeg har lige det forskellige småtteri her nu. Og så har vi nogle sådan her. Sådan der. Så lægger jeg lige dem der væk. Fordi jeg tror ikke, vi kommer til at skal bruge mere af det der papir der. Lad os se. Jeg har sådan nogle skumpuder. Hvis jeg kan få fanden på. Undskyld, hvis jeg kom ind i billedet. Det var ikke med blive. Der er nogle fine skumpuder her. Jeg vender den lige om. Se, så ser det også meget sjovt ud. Det har fået et helt specielt mønster. Bare ved hver hjørne her. Hvis jeg ellers kan få lov. Jeg har også lige siddet og lavet udpakning til Tonic Studio. Jeg fik det hjem i dag. Men jeg har ikke lavet noget med det overhovedet. Jeg tænker, jeg vil godt lige have styr på mit album først, som jeg laver her i morgen. Og når I ser den her, så er det weekend. Det er enten lørdag eller søndag. Det er ikke til at vide, hvornår jeg sætter den op. Ej, det skulle gerne være på fredag. Sådan så I har den til weekenden, så I kan sidde og hygge jer lidt med jeres
kit her. Sådan, så har jeg vist proppet mere end rigeligt på der. Nå, så skal vi bare lige have fjernet alle de der dutter der. De er bare så dumme at få af, det er helt vildt. Okay, de holder også, kan jeg så lige så sige. Det er dem, der har købt, var det, til Hansen måske. Jeg kan ikke huske, hvor han købte dem. Det var min mand, der købte dem. Jeg spurgte ham, om han gad at købe nogle skum. Dem så med hjem. Ja, så se her. Midt på cirkus. Sådan der. Så har vi fundet selve grundhalløjet. Og you and me. Et billede. Hvad skal vi da bruge? Jeg må lige se, hvad jeg har herovre. Jeg er ikke den person, der har så mange billeder, nemlig. Kan vi se her. Jeg har noget her i. Og lad os se, om vi ikke kan finde et eller andet her i. Og så tænker jeg, det der kan vi måske godt bruge. Lad os kigge på det. Sådan der. Så kan I se, der har jeg det der for min tag med Marry Me. Men der havde jeg også proppet nogle små dæmser ned i. Jeg kunne bare ikke huske, om jeg havde billede i. Det havde jeg ikke, nej. Ikke nej. Ikke den her i hvert fald. Men hernede har jeg lidt. Det er helt forkert farve, det her. Hvad har vi her? Ja. Yeah. Den der. Jeg burde næsten gå over og tage en kopi af den. Men det gider jeg ikke. Se der. Så skulle vi måske prøve nogle af dem her på. De er guld nogen. Godt ud med sådan nogle derpå. Jeg skal vente med at tage dem af til man er færdig med at putte det hele på. Sådan der, og så den sidste heroppe. Sådan der.
Og læg nu mærke til, jeg putter ikke noget her på den her. Ingen lin på. Det er kun på hjørnerne. Så vi har nogle sjove ting hernede i. Så den her måske til, at jeg kan lave en sløjfe. Nej. Så noget ind under måske. Nej. Jeg tænkte måske noget bånd herfra. Den her er så dejlig blå. Lige for at I kan se det her. Det var da utroligt. Sådan der. Åh, det ser da også godt ud, den ligger der. Her. Sådan der. Og vi tager den ned her. Og binder en knude. Nå for bøger. Jeg har fået lavet tre i den ene, og to i den anden. Så gør vi noget andet. Så gør vi bare noget andet. Sådan har du to på hver sin side. Nu prøver jeg igen. Der er lidt drilleri en gang imellem. Vi binder en knude. Sådan der. Så har vi to på. Men så kan man også bare gøre sådan her. Næsten vi gør, og så putter den her ind under. Og den havde vi der. Det så ligner næsten et hjerte. Jeg havde lim på min saks, men det har jeg altså ikke. Nå, jeg må hellere få dem renset. Så sidder de der. Jeg tror bare, jeg klister det her på hernede. Jeg vil se, om jeg har overholdt mine ting. Jeg mener også, der skal være noget die-cut på. Skal vi sætte den lige? Eller skal vi sætte den i skrue? Vi sætter den lidt i skrue. Sådan der. Sådan. Den der op. Nu kan den her komme. Giv mig den her. Det kan vi godt bruge til andet sjovt på et tidspunkt. Ud med plastikken. Nå, der er så lige det her. Lav et layout med materiale for kittet. Der skal die-cuts fra pakken af. Okay, vi finder nogle die-cuts her i. Jeg er spændt på at se, om der er 40 ting den her gang. Og
det sidder godt fast. Skal jeg lige sige. Så der kan vi også bruge den her. Undskyld. Så det er noget af det der papir, der er der. Hvor er det smart. Det er så smart det her. Kan vi have noget af det her klister i her. Sådan der. Så. Jeg tænker måske også et... en lille blomst på måske. Kunne vi ikke gøre det her? Kan vi lægge noget her måske? Kan vi da proppe ind under her? Måske? Der er noget plastik på her. Måske det op. Vi prøver at kigge. Nå. Lad os så lige se her. Bare lige for sjov, så tror jeg lige, at jeg tæller en gang. 1, 2. 3, 4, 5, 6, 7, 8. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30. Skal der være 10 af dem her? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 og 10. Det var der sommer. Jeg tror, vi skal bruge den her på det næste kort. Det er svært at se igennem her, når det er, de er helt ens jo. Jeg skal lige se her. Jeg tror, det var min mand, der skrev. Åh, det kan jeg ikke se. Nå, ærgerligt. Ærgerligt. Okay, der er også den her. Måske. Hvis jeg kan få dem op. Nej. Tror jeg tager den der Love This. På den næste. Der skal være et hul i sig, så man kan se noget inde i kortet. Jamen, der bruger bare den der. Så der var det som et shaker card. Kaste love ind bag i måske. Det må vi lige kigge på. Så kan jeg alle de der gennemsigtige dutter her væk. De er helt elektriske ligesom mig selv. Sådan der. Og så tager vi det her. Det var da utroligt. Jeg kan dog nok få tingene af. Nej. Skal det ikke være den der?
Den var lige stor nok, synes jeg. Weekend. Fearless. Smile. Måske den her. Der var også den her over, men... Sådan der. Faktisk meget godt her. Sådan der. En sommerfugl. Og med de her små nogle her. Jeg tænker måske vi kan bruge til kortet. Det er utroligt, jeg kan slet ikke få dem op. Min negle, de er helt dumme i dag. Jeg tror, jeg tager dem der. Hvad er det, sommerfugl der? Kan vi se her. Ja, jeg tror, den skal sidde der. Kan vi kigge på det der med... til kortet? Så vil jeg mene, at den der, den er færdig. Nu gennemgår jeg lige en gang til, for at være 100% sikker. Lav et lager op i materialet. Check. Der skal diekost på pakken. Check. Der må kun være et billede på dit layout. Check. Der skal være minimum 3 lag bag billedet. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Jeg har 9 på. Så man må sige, at den er god nok. Den var faktisk rigtig sød det op til. Jeg skal lige have en, jeg kan klippe den her over. Jeg ved godt, man siger, at Tim Holtz-saksene de er gode der til, men så gode synes jeg så heller ikke, de er. Og jeg er bange for at ødelægge dem. Så se her, hvis man så lige prøver det herned. Det kommer lige. Sådan der. Og lad os så lige få den lidt længere ned her. Vi limer lige den her godt først her. Sådan der. Vi tager den her. På den der. Vi tager den her. Der. Sådan der. Måske skulle vi prøve at se, om vi kunne finde nogle blade til dem der. Jeg har nogle blade liggende her. Jeg ved bare ikke lige, om de er gangbare. Nej. Det tænker jeg nok. Nå. Vi må være foruden nogle blade. Vi har ikke nogen blade. De her i hvert fald.
Jeg lige det op. Så skal vi også lige prøve at poppe et par sten på, måske. Det er ikke meget fint. Hvad skal vi tage? Jeg tror, vi tager den her. Og så putter vi en sten herovre. Bare for at give det lidt her. Hov, hov. Sådan, den skal den igen. Kom mod, min ven. Kom mod. Sådan der. Jeg håber, man kan se dem ordentligt. Nu prøver jeg alle de her små her. Så. Ja, så synes jeg, det er dumt. Så fik vi et stykke layout her. Med alt muligt. Du er lidt ud på. Så det var fint nok. Så kan vi lægge den væk. Og så skal vi have en korte. Der er jo et kort med materiale på kittet. Kortet skal have hul i sig, så man kan se noget inde i kortet. Yes. Yes, yes, yes. Lad os se, hvad vi har. Vi fjerner lige den der. Lad os kigge. Jeg prøver lige at se, om jeg kan finde noget, der er godt bag ved den her. Fordi så kan vi jo lige så godt bruge det jo. Det her kan vi godt bruge. Så lad os lige klippe det fra her. Sådan der. Sådan. Og så skal vi finde et kort. Jeg skal lige herover. Og se om vi kan få en kortbase her. Det er ganske almindelig A5-papir. Sådan der. Og så tænker jeg, at vi skal have det her. Så vi laver et lille hul i det her papir. Vi skal lige have en blyant her.
Hvis vi nu tager den midt i. Eller. Ja, måske. Der står jo ikke andet. Hvad med så, vi gør det sådan her? Og så putter noget ned under. Nå, nu prøver jeg lige. Det er bedre sådan her. Det kunne jeg bedre lige. Sådan her. Nu laver jeg bare lige de her streger her, fordi så ved jeg, hvor mine streger skal ligge henne. Så med den yderste del her. Ej, hvor de er tænde. Sådan der. Men vi tager lidt fra, fordi vi skal jo helst ikke have, at den går hele vejen igennem hullet. Den skal gerne ligge oven på hullet. Så jeg tænker, at vi gør sådan her og siger, den her den er 7,5, eller 6,5. Vi tager en halv fra. Sådan der, og det gør vi på alle sider her. Sådan her. Og så laver jeg bare lige en fin streg igennem. Som også her. Sådan der. Og sådan her. Så kan man se, det er så det, jeg skal have skåret ud. Jeg tager lige en kniv her. Hoppekniv. Ja, det var et kryds. Indeni. Jeg er ikke så god til at bruge hoppekniv. Eller hvad de hedder. Så jeg tager min taks. Så er det en rigtig god idé, at man lige laver det der kryds inden i, fordi så kan du komme ind til der, hvor du gerne vil klippe. Medmindre man er rigtig, rigtig god med de der knive der. Men det er jeg altså ikke. Så, ja. Så. Jeg ved godt, det ikke er helt ligt, men så er der det. Åh, oh, nu kører jeg også det hele. Ej, hvor det kører. Nå, det er den her, der skal ligge her. Og så lægger vi den her ned under. Sådan der, og så prøver jeg lidt bling bling ind under. Så vil jeg allerede skulle lægge den her på i tegne, så jeg kan se, hvor jeg har den henne. Og så kan vi lige klippe noget af det af. Sådan der. Og det smarte hele, det er, at der er sådan noget fint noget bagpå. Og det er passende, når man så åbner op, så kan man så se den her. Og det går ikke på. Og ved du hvad? Jeg tror, vi limer den fast med det samme. Så vi tager noget her. Sådan. Kigge. Undskyld, hvis jeg lige kommer ud af billedet her, men jeg bliver nødt til lige have den lidt hen med mig selv, så jeg lige kan se, hvad det er, jeg laver.
Sådan der. Se. Hvis man vender den om, så ligner den næsten en rudekuvert. Men det skal jeg nok lave om på. Nå, så skal vi have noget baggrundshalløj. Det kunne være, at vi skulle lægge den der hen over. Og så lave hul i. Eller måske klippe dem ud. Lad os lige se. Jeg tror, vi tager den her. Eller hvad? Nu er det lige 7 cent her. Om hvad det er, vi skal gøre. Eller måske den her. Fordi jeg har ikke rigtig nogen kort ellers. Lad os se her. Det gør vi. Vi tager den her. Jeg kan slet ikke løfte noget af det med min negle i dag. Det var da helt utroligt. Nå. Ja. Dumme negle. Sådan der. Og den her, den er jo... gange 10,5. Jeg skærer lige den her nederste af. Sådan der. Og jeg skal have den der. 14,8. Ned til den streg der. Hvis vi nu lige bare siger 15. Nej. 14,8. Vi gør sådan her. Vi tager den der med. Ja. Åh, det var jo højden jo. Nu skal jeg jo lige passe på. At jeg ikke laver noget død her. Nej, det var rigtigt. Det var rigtigt. Typisk mig sådan noget her. Og så kan vi lægge den her op til. Okay, det var så for meget. Nu er lige op. Og siger 10,5. Jeg vil hellere have for meget, end jeg vil have for lidt. Så derfor tager jeg altid, hvad selve kortets størrelse er. Lægger den lidt derop. Sådan der, så kan vi tage... Nej, se, jeg gjorde det nemlig forkert. Jeg vil godt have den den vej, jo. Nå, jeg prøver noget ekstra på. Der kommer en lille handhund. 1,8, så har vi 3 fra, samme gør vi også her, 3 fra, sådan der. Så nu skulle jeg jo så ikke have lige med det her på, fordi nu skulle jeg jo have lavet hul her. Jeg skal lige se, om man kan se det igennem her. Det kan man sgu nok ikke. Det er typisk mig sådan noget her. Kan man pylde af?
Nej, det kan man ikke. Hvor er det bare typisk mig. Det må jeg se, om jeg kan tegne mig til det. Og så håbe på det bedste her. Skal vi satse? Vi satser. Spændende. Det må bære allerbedste. Når jeg tegner nogle streger over hovedet, så... Det bliver spændende, det her. Okay, det var så ikke så dårligt. Det var sgu da skide godt, det der. Det ser bare ud af helvede til, men det ser man ikke, når musikken spiller, og den her kommer nogen på her, vel? Det ser man ikke. Nej, det ser man ikke. Lad os lige få lagt nogle dimser der. Sobo, skal du lige rykke det, skat? Ryk. Gå nu væk. Sobo, skal du lige væk. Skal vi se, hvad vi putter i her. Og vi har da også en her. Hvor den henne? Den har vi her. Lad os putte nogle af dem her i. Og så skal vi lige have noget skub på. Jo, vi putter det. Putter den blanke ovenpå. Ikke den der saks der. Gør ikke noget, det ikke slutter helt tæt, fordi de er rimelig store, så de kan ikke bare falde ud dem der. Hvad det her der på? Sådan der. Jeg kan slet ikke se, jeg prøver det på her. Men der se, der er hul deroppe. På et ret sjovt måde. Aldrig har jeg gjort sådan der før. Ikke på den her måde i hvert fald. Jeg har altid haft en skabelon at gøre det efter eller noget, men
Ja. Jeg venter lige med at putte dem der på. Til. Bagefter. Fordi ellers har jeg det her ud over det hele, det gider jeg ikke. Og når jeg siger ud over det hele, det er på det her klister noget her, jeg tænker. Jeg har altid de der, om det er glimmer eller whatsoever jeg bruger, så har jeg det altid på min tape. Og så er jeg så svært ved at lukke den, men nu prøver jeg noget nyt. Noget nyt skal der til en gang imellem. Sådan der. Kan vi se, vi skal have den. Det var ikke så godt. Nå, den har klistret sig fast. Øv. Så bliver den her godt nok vinderskæv, men det kan være, vi lige kan nå at redde lidt af det. Fordi de er så elektriske, så de sætter sig alt så fast på mine fingre, og det er så belastende. Sådan der. Jeg kan lige have ryddet op her. Det ligner jo et bombekraler, der er her jo. Sådan der. Og den var der. Sådan der. Så lægger vi bare en lige så forsigtig streg her, hele vejen rundt, med limen. Sådan der. Kan vi se. Sådan der. Shiki shiki shiki. Sådan. Så tager vi nogle ekstra nogle her. Vi putter lige nogle klatter rundt omkring. Sådan der. Jeg skal lige have min pensel. Et hurtigt tjekkerkort, som ikke er så hurtigt alligevel, fordi jeg lavede så mange fejl. Det er typisk. Der var lige en der. Så. Fjerner vi lige dem her. Måske jeg skulle bruge en af dem her. Lige klippe den ud. Vi kan da tage den, der er lige der. Lad os gøre det. Lad os se, om der sidder lige en mere ved kanten her. Vi kan tage den der også. Det er ikke noget, der mangler lige noget af det her. Ja. Sådan der, det var godt nok lige stort nok slags der. Det er lige den der væk. Og så laver jeg bare sådan nogle tilfældige hakker ind.
Jeg følger ikke noget helt vildt. Kun lige hvis der, jeg kan se, at de går lidt ud. Man kunne også vælge at bare lægge en hvid kant rundt om. Sådan der. Kan vi lægge den opad der. Og så tager vi den anden opad. Prøver vi at give den her en lille kant, selvom det har jeg mange problemer med altid. Igen det der med at skære og klippe, det kan jeg ikke. Og det rimer. Jeg er ikke så god til det i hvert fald. Og så kan vi jo tage en af de der blomster på. Som det alligevel ligger fremme. Lad os prøve at se, hvad det kan blive til. Det ser da ikke dårligt ud. Tænker stadig på de her blomster her. Måske man kunne gøre noget andet. Love this. Nej, det er bare så, at man så lige fjerner det der. Sådan der. Vi lægger dem på sådan her. Sådan. Og jeg synes, at vi lige kan få lidt lim ind her. Det kunne være godt. Sådan. Kunne jeg måske så lige klippe en lille blomst af her. Jeg tænker måske her. Jeg kan få den fri af de andre her. Jeg vil nødig ødelægge de andre blomster. Lad os prøve det. Det gør nok stort. Ikke at fylde det hele. Men så kan man gøre noget andet. Så kan man skære ned på den. Lad os lige prøve det. Om ikke andet, så er der jo ikke noget at gøre i det. Jeg ville godt lige have dækket den der grimme kant der.
Men det der er rodet bud på. Vi bruger da bare den der. Lad os se. Det kan også være, at vi kan måske bruge en... Er de andre her? Nej, så får vi det der væk. Det går ikke. Sådan der. Den lå. Dem her gav de skal bare drømme. De blev ikke ret meget værd. Skal vi ikke lige se, vi har en tekst her. Love this. Nu er så lige nøglen på. Kan de passe det klistermærke, når jeg har lige med på? Så. Så er der et shakerkort her for alle pengene. Fordi vi skal have en blandt der dut dernede. Jeg har den lige ned lidt. Sådan der. Og så tror jeg, at vi får en sommerfugle herop. Det skal være det. Så. Kan vi bare lige have lidt af det her bling bling på også, synes jeg. Jeg tror, vi tager den her. Det skulle næsten have været bling-blinger i stedet for, hva'? Jeg putter bling-blinger på i stedet for de der sorte nogen, der sidder. Sådan der. Det ser lidt bedre ud. Sådan der. Så smider vi dem ud. Nu er de helt snasket til. Jeg gider ikke at sidde og rense dem. Jeg kommer til at tænke, det er lidt pænere, hvis der man sætter lidt forskellige størrelser på, i stedet for tre store op for oven, og så tre små for neden eller omvendt. Det er det, der sætter meget godt ud. Sådan. Så fik vi også et checkerkort. Og man da bare troede det. Så det var det. Det kan godt være, at i næste uge, hvis jeg får lidt tid, jeg hiver kittet frem igen og laver lidt flere kort måske. Det vil tiden vise. Men i hvert fald så har vi fået lavet. Og nu har jeg begravet mit LO øjeblik. Jeg kan lige finde mit LO her. Sådan der. Jeg fik lavet et LO og et kort. Og det var det for nu. Jeg vil bare ønske jer alle sammen en rigtig dejlig dag. Og god weekend, når I kommer dertil.
Som sagt, så har jeg optaget den her tirsdag. Og jeg tror, det er den... Åh, det kan jeg ikke engang huske. Jeg kan ikke engang huske, hvad dato det er. Det er også lige meget. Jeg tror, det er den 7. i dag. 7. maj. Og I får den her... Ja, hvad var det, jeg sagde på lørdag? Måske fredag. Det er tiden, de viser. Nej, det bliver fredag. Jeg sætter den her på fredag. Så I har lidt at hygge jer med. Hvis der I også vil hoppe ud i det. Så have en dejlig dag. Vi ses derude. Pas på jer selv. Hej hej.